Det giver en anden rum og frihed til at kunne tale sammen. Jeg synes, det er et frirum som forældre til et barn med ret. For at få noget sparring med nogle andre, som stod i samme situation som os selv, for at finde ud af, hvordan overlever man i det her, når man pludselig får et handicappet barn. Det gode ved Forældreweekenden, det er, at det giver et mega godt sammenhold. Man lærer de andre forældre at kende på en anden måde. Der er jo gode snakke rundt om bordet, og man føler sig fri, og man føler sig ikke dømt på nogen måde, for folk de har den samme forståelse for den situation, man selv står i. Ja, det er altid hyggeligt, og bestyrelsen har altid gjort en masse ting for, at det skal være hyggeligt og sjovt. Hvis man føler, at man er ved at falde fra hinanden, hvis man kommer til at aktivere det, så skal man have kigget på det. Vi får talt med andre, fordi man sådan bare sætter sig, man fylder bare op, hvor man nu sidder til de forskellige arrangementer og derved får talt med forskellige. Der er meget god vidensdeling der. Plus at der er altid en masse gode foredrag, hvor man også kan drage nytte af den viden, man får igennem dem. Efter vi mistede vores datter, så havde vi stadigvæk en masse gode minder fra den tid i foreningen, og derfor så var det naturligt for os at komme efterfølgende og så være en del af det, som har fulgt rigtig meget i vores liv. Jeg synes, det er godt, at vi har det sammenhold, vi har. Det er den ekstra familie, vi har, som vi ikke selv har valgt, men som vi er blevet en meget intens del af, fordi vi deler sorger og glæder på kryds og tværs, og kan have de svære samtaler, hvor de andre, der er med, ved, hvad det er, vi snakker om, fordi de har stået mange lignende situationer.